Hej, jeg vil gerne lave en lille video for jer, hvor jeg spiller med kort, eller ja, et korttræk. Jeg har helt almindeligt kort, og som det nummer 10 kort, jeg trækker ud, så kommer der en spar S. Jeg skal i gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og nu skulle der meget gerne komme. Klar? 10. Og det er der. Det var det for i dag. Tak for i dag.